Hej. Vi vil gerne fortælle jer noget om teorien for når stoffet optager huplosioner. Og en anden definition, det er, at alle syrerne... Vælger Hvor er det helt dårligt sådan noget? Du er ikke rigtig, han snakker. Jeg ser dig grine. Nu står det kraftigt. En base er, når den kan optage huplosioner. Yes, og en anden definition, det er, når alle syrer, det indeholder hydrogen. Og Ej, Benjamin, jeg tror... det er helt ufatteligt. Ja. Og Benjamin, du er... Vi vil gerne fortælle den teori, vi har lært om baser. Ja, okay, det går altså hvad? Vi så fundet ud af, at det er 1 til 2. Altså, så vil jeg tage forfra. Til episodet har vi fået nogle spørgsmål. Hvilken pH-værdi har vi? Til forsøget har vi fået nogle... Til forsøget har vi så set, at i saltsyre er der mitokondrier. Nej, vi er gener! Hvordan kan du få det her til mitokondrier? Det er det emne, det der! Det er til opgaven, syre og en meget stærk base, og så blander en samme mængde af det. Videre. Nej, hvad? Ja, okay. Så konklusionen på forsøget er, at... Så konklusionen på forsøget er altså, når man neutraliserer, at man kan neutralisere syre og baser, og når man gør det, så så konklusionen er, at man kan Så konklusionen på vores forsøg er altså, at Ah!